Hallo? Hej Mads, det er Gordon. Hvad så? Hvad laver du? Nå, jeg ligger bare til at spise med Prise. Nå, du er nødt til lige at komme herop. Hvad er der? Jamen, jeg skal lige vise dig noget. Det er helt, du tror, det er løgn. Hvad er det? Jamen, det er svært at forklare. Kan du ikke bare komme herop? Ja, okay, jeg kommer med det samme. Nej, det er godt, du kom. Hvad sker der? Du tror, det er løgn. Prøv at komme lige. Prøv at se her. Hvad er det? Prøv at se her. Prøv at se den her. Heroppe, der ligger sådan en låg, ikke? Ja. Du løfter de låg. Ja. Prøv at kigge ned i. Så har jeg lagt mit punkt ned i. Og så lå den der lige. Nu skal du bare se. Det kan også bare tage den her op. Ja, så kan man ikke noget ned i. Du kan tage den op. Det var den, altså, det var, nå, den havde du punkt i. Det er sådan en beholder. Ja. Så skal jeg bare sige, så lukker jeg ikke. Ja. Nu er lukket. Er du klar? Ja. Åh! Er det sindssygt? Hvordan gjorde du det? Det er hernede. Prøv at se her. Det er den her. Ja. Jeg trykker det på. Hallo? Du åbner den. Ej, hvor er den? Men det der er det smarte, prøv at se her. Den lå hernede, ikke? Ja. Nu trykker jeg her. Ja. Wow. Smider punkten ned i. Og lukker. Ja, okay. Det er jo sådan en slags bankboks. Ja, det er det. Du kan bruge den til hvad som helst. Ja, du kan jo smide alt i den. Ja, der er jo ikke nogen grænser på, hvad du kan bruge den til. Nej, den er da rigtig praktisk. Det er sindssygt vildt. Ja. Hvad laver I? Nå, prøv lige at se den her gård, han har fundet. Den er helt vild. Det er bare en pedalspand. Den er øvrigt stykker. Nå, hvad er den her? Jeg synes, den er fed. Jeg synes, den er fed. Det er godt vildt. Og også det der med, at du både kan bruge hænder og fødder på den. Det er det? Ja.